Mit navn det er Danish Gamer 605, og i denne dag skal vi spille noget World at Warcraft, eller World of Warcraft, ikke at Warcraft. Fordi det er jo et helt andet spil. Men vi er jo bounced lidt op i de her levels her. Vi er blevet total hardcore på no time. Vi er nået til level 9, og det er super fedt. Det er jo haps. Og så tænkte jeg, I kunne sgu lige være med, når jeg når level 10 her. Fordi det er jo... Epic, så får man sådan en lille medalje, der siger, at hey, så har du nået level 10. Og det er jo super fedt. Men vi skal simpelthen ud og samle papirer. Vi er blevet skraldemænd. Det er jo fantastisk. 10 år på Wizard Academy eller Mage Academy, og så render man rundt her og samler skrald. Hvad fanden sker der for det? Det går sgu ikke. Men der er selvfølgelig også lidt edderkopper, der gør opgaven lidt svær, så dem skal vi selvfølgelig også lige have klaret. Og det er jo lidt det, der er lidt irriterende ved ham her. Det er det her nærkampspis. Det tror han altså ikke til. Der sutter han desværre rimelig meget røv. Og det kunne jeg godt savne lidt, at han også kunne sparke bare en lille smule røv, når man når lidt højere op i levels, og han bliver lidt bedre til det der nærkampshalløj der, fordi lige nu, når man render ind i noget nærkamp med ham her, så går det sgu ikke så godt. Så er han sgu sådan rimelig nederen. Så er han bare sådan en tøs, der står over hjørnet og siger, bror, jeg kan skyde missiler, jeg kan alt. Men lige det der, du må ikke slå mig i hovedet, fordi jeg har briller. Eller noget. Det kunne man godt forestille, at han lige står og siger. Det skal man sgu ikke kæmpe sig af. Det er jo det, som troldmænd gør. Bare sige på Harry Potter. nu kom jeg til at skyde den forkerte. Fordi jeg plejer normalt lige at smide sådan en frostbolt i skærmen på dem. Så de bare går lidt langsommere, og så man har lidt mere tid til at kaste de her spells i hovedet på dem. Men det skulle jeg selvfølgelig lige lave ged i der. Sådan er det jo. Men nu har vi simpelthen fået samlet det her papir. Vi skal ud og samle, og så løber vi da lige tilbage til questgiveren og siger, hey, jeg har fundet din bog. Nu vil jeg godt have nogle XP. Og det giver hun så, fordi hun er sådan flink en, og så siger man, hey, se mig, level 10. Så det er jo super. Det håber jeg da i hvert fald, at det sker. Men nu må vi se, nu må vi se. Giv mig level 10, kom så. Ja, så fik vi en lille medalje, hvor der står, vi er nået level 10, og vi er super shy og super cool, og kan alt nu. Investigate the Bradshaw Mill just outside Stormgin Village, eller fuck, hvad det hedder. Så nu skal vi simpelthen ud og kigge på møller. Og nej, det er ikke boligjagten på DR1 eller Hammerslag. Det er World at War, World of fucking Warcraft for helvede, ikke World at Warcraft. Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor jeg ikke kan sige det ordentligt. Der fejler jeg sgu lidt. Det må jeg sgu indrømme. Det er sgu sådan lidt. Vi har også fået talent point, den kigger vi lige på bagefter. Fordi vi skal kigge på mølle. Og det er jo spændende. Mølle, de er jo super fantastiske. Det er sgu en pæn mølle, det her. Der er sgu nok blevet malet noget mel. Eller noget. Så står der en eller anden herovre og siger, hey, mit hus mangler vægge, kan du hjælpe mig? Skal vi se. Lalalala. To defeat the Dark Scout. Får vi så en talisman eller eller andet? Ja, det gør vi da. Så skal vi bare... Hvor finder vi ham der, The Dark Scout? Er det herinde, eller hvad? Skal vi den vej ned, eller hvad sker der ligesom? Hvor er ham til The Dark Scout henne? Er han her? Der var han sgu.
jeg bare se. For jeg er sikkert herreslag. Fordi jeg er totalt puny troldmand. Nej, det gjorde jeg sgu ikke. Men det var det, jeg sagde. Når man når level 10, så er man epic awesome. Og du behøves faktisk ikke at køre den til level 80, fordi du kan jo faktisk tage alt lige nu. Jeg kunne faktisk gå i dungeons og raide helt vildt sindssygt på level 10, fordi så cool er jeg nemlig. Det er jo epic awesomeness for the win. Jeg skal da have en ny kappe, det skal jeg da, eller en ny kåbe. Og hun vil gerne have, at jeg snakker med en eller anden. Så det gør vi da, men jeg skal lige have en ny kåbe på. Så den tager vi da på. Og der var sgu også nogle bukser. Så dem skal vi da også lige have på. Og hvad fik, har vi fået andet? Nej. Ellers så render vi rundt med lort. Men sure, løber vi sgu ned og snakker med hende, vi gerne vil snakke med. Mens han løber ned, så tager jeg sgu mig lige en kop kaffe, fordi man bliver kræftet med tør i halsen af at sidde og snakke hele tiden. Det er sgu anstrengende. Ah, kaffe. Dejligt. Så er det eddermame også weekend. Du ved. Computer, kaffe, bum. Skal man bruge mere? Nej. Ikke lige pt. Når man kommer hjem fra arbejde, så er det bare total afslapning. På den super fede måde. Jeg skulle lige tjekke, om det var nogen, jeg skulle slå, eller hvad. Okay, I holder simpelthen møde herinde uden mig. Det er pænt nederne, ja. Men okay. Nu er jeg her, så vi kan godt begynde. Hvad er det, vi skal her? Vi skal sikkert et eller andet. Så slap da af, mand. Kan du ikke se, jeg er sat på sagen her? Jeg kan ikke stå der og råbe. Men det er nok dem her, vi skal over og battle lidt. Så vi løber da lige over og battler lidt med dem her. Ja, og så fik vi da også lige et lille whisper. Det gør vi tit herinde på den her server. Det er jo også fordi, jeg spiller på en server, som er high populated, altså det vil sige, at der er super mange spillere på serveren. Og det er jo faktisk rigtig, rigtig fedt, synes jeg. I forhold til den tidligere server, hvor der ikke var så mange. Og det giver jo også en mulighed for, ligesom, at man kan tjene lidt hurtigere penge på Auction House, når vi kommer dertil. Sådan der. Jeg ved sgu ikke, hvorfor fucking gør det der. Er det mig, der har kommet til at trykke på et eller andet siden? Den får de der navne op. Det, jeg tror, det skulle. Jeg hvorfor gør den der? Det vil jeg sgu ikke have. Okay, så der var den. Super nice. Nej, kan den der. Så er der. Så må jeg sgu godt kaste igen, skulle ikke stå klog på hende. Og dø dit svin. Jeg skriver, jeg vinder. Spændende. Men det er jo super fedt i weekend. Det er dejligt, mand. For satan da. Kæft, der skal games. Bare slappes af i dag. Det er jo en af de her ting, der er super fedt for fredag. Synes jeg. Det er, at man ligesom kan tillade sig og sige fuck det hele. Jeg skal kraftedeme med game. Og så kan vi sgu tage byen i morgen. Og hvis I sidder derude og tænker, jamen, hvor er det der kamera der, du ligesom har shut up på dine tidligere videoer. I det tilfælde af, at du eventuelt ikke har set min Let's Play på min Minecraft-kanal. Hvor jeg i videoen, der fortæller jeg faktisk, hvad der er sket, men jeg kan også lige give den her, fordi det kan jo være, at der sidder nogen derude og tænker, hey, det der kamera der. Det var sådan, da jeg skulle optage en Let's Play video med Arne AFC. Så skulle jeg selvfølgelig sætte kameraet op og alt det der.
Og da jeg sætter kameraet op, der havde jeg ikke opdaget, at det ene ben sad løst. Så det var sådan lidt hosa. Så kameraet valgte simpelthen at vælte på gulvet, slå en koldbøtte og smadre med linsen først ned i gulvet. Så det resulterede simpelthen i, at jeg sad med kamera, som havde en flækket linse, og som jeg ikke kan bruge mere. Det er sådan rimelig nederen. Og jeg kan desværre ikke gå ud til forretning og sige, hey, jeg skal have et nyt, fordi det er lidt gammelt. Og den dato, hvad hedder det, byttedato, eller whatever det hedder, reklamationsdatoen, eller er det det, det hedder? Det er simpelthen overskrevet for lang tid siden, så det er et kamera, jeg bare kan tage og smide i skraldespanden og tænke, nej, så skal vi sgu have et nyt. Men det bliver dog ikke lige foreløbigt, for det koster jo trods alt en del penge. Så det vil jeg vente lidt med. Ja, ja. Og vi kører sgu lidt quest med her. Blow the horn. Ja, ja. Så løber vi ud og blæser lidt i hornet. Hvis du forstår sådan en lille en. Ja. Men nu skal det jo ikke gå hen og blive til RedTube videoer det her. Det er jo trods alt en gamerkanal, og vi gamer spil. Vi gamer alt, hvad der er af fede spil, synes jeg. Det kan godt være, at dem, der abonnerer på min kanal, ikke tænker, at wow, ej, det er kraftet med gammelt spil. Ja, det er det med også. Det er super gammelt. Man kan sige, det har sgu haft sin storhedstid i forhold til, hvad det er nu. Men det er stadig et super fedt spil. Og jeg synes, at det stadig er værd at lave videoer fra, fordi jeg kan bruge timer på at sidde og game det her. Og bare rende rundt og køre quest og snakke med andre spillere online og sådan noget. Det synes jeg er helt vildt fedt. Så det bruger jeg rigtig meget tid på at slappe der lige af. Der fik vi lige hosa. Ja, det var sådan en fail for mig, fordi jeg lige sad og snakkede og ikke rigtig koncentrerede mig om, hvad fanden det var, jeg sad og lavede. Det skal jo ikke ske. Jeg skal jo ikke dø i det her video, vel? Det skal jo ikke være meningen, at det er bare grå skærm for mig her. Sort-hvid gameplay. Men er det deroppe? Jeg tror for kræftet, men det er deroppe. Det må det jo næsten være. Vi prøver. Tager vi lige en af gangen her. Se hvad der sker. Kom nu. Slå hende ud ihjel i stedet for at bare stå klub på hende. 100 XP. Uæh, mand. Tutorial hardcore. Hvad fanden? Mysterious artifact. Åh, jeg må sgu være heroppe eller andet. Jeg må jo. Det kan vel kun være her. Jeg tager lige ham her. Bare lige så han ikke lige pludselig løber ind og forstyrrer eller andet. For det gider jeg ikke. Du har brug for at holde din kæft lige nu. Så jeg lige kan koncentrere mig om, hvad det er, jeg laver. Jeg håber eddermame ikke, det er inde i huset, mand. Take back what I saw. Ja, ja, mysterious artifact. Igen. En lille guild invite til et eller andet random guild. Men jeg har simpelthen måtte sætte det på, hvad hedder det, hvor den auto-decliner alle de her guild invitations. Mest af alt fordi, det er pisseirriterende at sidde og se på, når man sidder og spiller, og de popper op konstant. Og det er jo desværre en af ulemperne ved det. Så det har jeg simpelthen valgt at tage fra. Ej, for jeg troede, du var død, mand. Ej, nej, nej. Nå, men så kan vi lige... Gør vi lige noget smart. Vi scouter lige et øjeblik her og ser. Synes jeg lige, du skal slappe af her, ikke? Okay, det er simpelthen den, der vi skal ind og have fat i. Så vi skal ind i huset her. Okay. Ja, nu vil jeg sgu egentlig gerne op og stå her. Blive levende.
Så vi skal simpelthen indenfor. Så må vi jo bare tage den ene gang og håbe på, at... at jeg kommer ind. Uden at dø flere gange. Og så gør jeg også det, at jeg lader være med at loote dem, fordi... Så vidt jeg husker, så kan det have noget at gøre med, at hvis man looter dem, og de ikke har nogen ting på, så spawner de hurtigere i forhold til, hvad de vil gøre, hvis der ikke var nogen ting. Eller hvis man ikke havde lootet dem. Så lige nu, der lader vi dem lige være, og prøver at se, om vi kan komme videre ind her. Der står kræftet mod en der. Får han lige sådan en der. Men så længe de ikke hiver flere med, og højst kom to ned, det kunne være fedt. Men det er super fedt, at... skal jeg lige holde op med at loot. Det er super fedt, at de ikke... løber herned i par. For det er pissebelastende, hvis man ikke er til så meget, som de her mages er, fordi de kan narre lige nu. Men det skal jo nok ændre sig på et tidspunkt, så skal jeg jo nok blive stor og stærk og spise noget rugbrød, du ved. Så må jeg gerne blive en stor og stærk mage. Men nu skal vi bare lige have de sidste her. Du må godt dø nu. Og det belaster, han ikke har sådan noget instant ting, man kan smide hovedet på dem. Men at man skal stå og vente på de her skide fremmaninger af diverse spells. Og se, der kom der kræftet en to. Så nu må vi lige se, om jeg kan. Jeg tror det sgu ikke. Nej, det kunne jeg ikke. Jeg kan ikke klare to på en gang. Det er simpelthen puny til. Så er det lidt fail. Nå, vi prøver sgu lige igen her. Fordi vi mangler sgu ikke så mange. Jeg skal bare lige huske, at der er lidt mange deroppe. Så vi tager lige en kop kaffe, mens vi står sådan der og venter på os. At de her sekunder, until resurrection, de hopper frem. Det kan også være, at vi lige klipper frem. Det tror jeg, vi gør. Vi klipper her, og så vender vi tilbage, når de 30 sekunder er gået. Okay, vi prøver simpelthen igen. Jeg har død pænt ret mange gange efterhånden. Det er pænt træls. Det er pænt nederen. Så nu prøver vi lige at se, om det her det fungerer, om jeg overhovedet kan komme ind i det her skidehus, eller jeg skal være lidt højere levels, fordi lige nu der virker det som om, at jeg ikke rigtig kan komme ind. Så jeg tænker lidt, at prøver vi lige at rydde området her lige omkring, så det ikke alt sammen lige pludselig bare kaster sig over mig og tænker, ah, der er en sød lille hund. Vi skal lige have ham her, pjapjapj. Så nu prøver vi, se hvad der sker. Vi rydder lige området. Så kaster vi lige lidt arcane missile i the face. Super. Og som altid, så lader vi lige være med at... hvad hedder det? At loot de der. Hvad sker der lige for lækken der? Det skal jeg da lige beklage. Der var lige... en lille smule lag. Det skal der selvfølgelig ikke være. Skal vi se her, yes. Jeg kan se, jeg er død der. Så ligger jeg også dernede. Det er mig. Så det er super fedt. Jeg er død rigtig mange gange. Nej, jeg skal ikke hive ham der med op. Det gør han heller ikke. Super. Og spørg, hvad fisen, hvad helvede det er. Er der en, der er blå? Nej, vi havde sgu det der horn, havde vi ikke. Hvorfor fanden havde jeg ikke tænkt på det, mand? Vi havde sgu det der horn. Så nu prøver vi. Bare, ja, I skal bare tage den der. Så skal jeg nok lige hapse snapse den der. Ah, nu ikke. Åh, jeg fik artefaktet. Det er det vigtigste.
Det tog det var bare sådan en krig. Åh, goddammit, mand. Kør det tilbage. Sygt løber vi kræftet med tilbage og afleverer det her shit. Det her horn, ikke? Og så stikker du kræftet med prop op, hvor sjoen ikke skinner, fordi jeg gider simpelthen ikke at rende rundt og trutte i et horn i en skov, bare fordi du skal have et artefakt. Okay? Så giv mig mine penge, giv mig min XP, så jeg kan komme videre. For det her, det magter jeg simpelthen ikke, John. Åh, vi skal den her vej. Jeg skal bare lige huske at følge pilen op i kortet. Der glemmer jeg nogle gange, så render jeg rundt og tænker, hvor er jeg henne, mand? Jeg er faldet ind. Men nu kan jeg se, at vi skal hen til det der store træ. Lidt et eller andet hule. Whatever. Og så skulle vi forhåbentlig få lidt XP der. Det kunne være lidt nice. Og måske, hvis jeg er heldig, så stiger jeg level. Men jeg tror det ikke. Jeg tror det ikke. Men vi får i hvert fald en lille portion XP. Ja, sådan der. Vi fik 600 XP. Og så har vi også fået de her talent pointer, men jeg skulle lige tage inden vi siger, bum, færdig video. Done. Jeg skal vælge et træ af de her talent tree. Der er jo selvfølgelig arcane, energy. Så er der Pyroblast, det er jo så Fire Mage og Ice Mage, eller Frost Mage. Og jeg ved sgu egentlig ikke rigtigt, hvad der giver mest Summon Water Element to fight for the caster. Det kunne måske være meget fedt. Hurdles, enemies, fire, both that, ja. Yeah. Og jeg tror sgu, det bliver Frost, fordi tanken om, at jeg får sådan en Water Elemental, når jeg når lidt højere levels, den tiltalte mig faktisk lidt. Til det tror jeg skulle være. Early Frost, og vi havde kun det der ene der, og så siger vi Løven. Ja, det vil jeg gerne. Og Hapsch. Nej, vi fik den sgu nu. Ej, hvor nice. Det troede jeg sgu ikke. Men så har vi simpelthen et Water Elemental, og det kan faktisk være meget fedt, når han nu sutter så meget røv til det her nærkampspis. Så det er super fedt, at vi lige har fået ham. Men jeg tror, at jeg vil sige tak, fordi du så med på video her. Mit navn, det er DanishGamer605, og jeg vil sige tak herfra. Og du får selvfølgelig lige et lille wave. Hej hej. Og så er det det. Husk at smide en kommentar i kommentarboksen, tryk på subscribe-knappen, og eventuelt give den et like. Det var alt for mig. Tak, fordi du så med.